resten af oppositionen på en eller anden måde presse eller hive tæppet væk under regeringen i sådan en sag som det her. Det vil simpelthen ikke ske, og derfor får vi ikke en undersøgelse, så længe den nuværende regering er ved magten. Så er det her ligesom et punktum for sagen, eller skal vi lidt længere frem for at se, hvad skal den endelige afslutning for Birthe Rønn Hornbech og sagen her? Jamen jeg tror, at hun vil fortsætte med kritik. Det har man jo også oplevet gennem de seneste dage i medierne, også fordi, at hendes ageren jo er meget i modstrid med nogle af de fine principper, hun ellers markedsførte sig selv under tidligere som politiker. Det er jo noget med åbenhed i forvaltningen, retssikkerhed for borgerne osv. Og det kan godt være, at Birthe Rønn Hornbech tidligere har haft sådan et ry som en politiker, der kunne tillade sig noget lidt særligt. Birthe er Birthe, som Anders Fogh Rasmussen engang sagde, men jeg tror, hun er ved at have opbrugt noget af sin credit. Hvad den konkrete sag angår, der tror jeg bare ikke, vi skal vente, at der sker mere, for der er et flertal for, at den bliver undersøgt til bunds. Tak skal du have, Helle. Vi skal til udvalget i Libyen, rapporteres der om særdeles voldsomme angreb på